Hej hej, Kenneth Lunden her, og velkommen til Living Smart TV, hvor vi i dag har besøg af gæster i studiet. Tommy Brasch fra AV Connection i Sønderborg og Odense, skal vi vel også have med butikker begge steder. Yes, det har vi. Tommy, vi har jo leget sammen mange gange. Det har vi, ja. Og i dag, der skal vi snakke om streaming. Til de, der ikke har set de tidligere udsendelser, så har vi jo været inde på mange ting omkring hjemmebiograf. Ja. Men nu er vi over i noget med lyd. Nu er det lidt mere lydfokuseret, ja. Også generelt bare, hvor kan du bruge streaming, hvor let er det blevet og den slags, fordi... Ja. Det er blevet lidt nemmere i forhold til, hvad der har været. Ja, nemlig, fordi jeg sidder med sådan en guide her, som man for nogle år siden kunne få udleveret på forhandlerkursus. Ja. Og det virker jo meget omfattende, og måske også lidt teknisk dengang. Ja. Men hvad er anderledes i dag, som gør, at man måske skal spidse ører i forhold til streaming? Det er stadig lige så teknisk, det er bare blevet mere brugervenligt. Altså, du har stadigvæk alle de her funktioner og alle de her forskellige måder at streame på og ting og sager, men det er bare blevet pakket sammen på en måde, som så herre og fru Danmark også kan finde ud af det i dag. Fordi der er ingen tvivl om, at det er dem her, vi bruger i dag til at afspille musikken fra. Det kommer også til at være i fremtiden. Det er iPads og iPhones og ting og sager. Så det er også dem, der skal integreres og gøres let og koble op til de trådløse enheder, så de kan køre den vej igennem. Med hensyn til det der med trådløst, så tænker jeg, men hvor trådløst er det rent faktisk? En af de udfordringer, jeg har haft privat, det er, at vi har et streaming-anlæg, som er sådan flere højtalere, der snakker sammen. Mm. Men jeg skal jo stadigvæk trække kabler, og det tror jeg, nogen de har sådan lidt, ja. Sagde du ikke lige trådløst? Det hører vi også, og vi hører også tit dem, der bliver skuffet, når de får at vide, at det ikke er trådløst strøm, men... Der er vi bare ikke endnu teknisk, og det går nok lang tid, inden det kommer til at ske. Men som du selv er inde på, så mange af højtalerne, der er det jo én højtaler, hvor den aktive del sidder i, hvor forstærkeren sidder i den ene højtaler. Det er den, du kobler op, det er den, der gør alt det trådløse arbejde. Men den bliver så stadigvæk kablet med et almindeligt højtalerkabel over til den anden højtaler, så den anden er faktisk passiv. Så på den måde er vi kablet indvendigt. Det kan du også komme ud over ved at købe de lidt dyre trådløse aktive højtaler, fordi så er den forstærker i begge to. Det vil sige, så kan du frit placere den, hvor du vil, og så taler de sig igen internt trådløst sammen. Kører det typisk sådan i dag, at man bare køber højtalere til soveværelse, kontor, stue og sådan noget, og så kan man bare streame musik ud over det hele, eller? Ja og nej. Du kan jo godt, alle sammen kender sikkert godt de her Apple-enheder, AirPods Express og Apple TV og alt det. Køber du nogle trådløse højtalere i dag, så kan du få AirPlay og alt sammen indbygget i den, og altså det Bluetooth. Så din telefon vil bare opfatte dem som for eksempel stuehøjtalere sæt 1, køkkenhøjtalere sæt 2 osv. Sjældent har du den mulighed, der hedder spil på alle sammen samtidigt. Det håndterer de ikke, så skal du have en PC koblet op på. Så kan du gøre det via AirPlay den vej igennem. Okay. Men på din telefon, der kan du ikke. Med hensyn til det, du siger, at nogen har AirPlay, og nogen kører Bluetooth og sådan noget, kunne vi måske lige prøve at runde det her med de forskellige typer? For der er også Google har jo for nylig lanceret den her nye type, der hedder Chromecast. Ja. Hvilke dele af det er noget, man som almindelig forbruger bliver nødt til lige at have styr på, sådan i forhold til, hvad er hvad? I bund og grund, så afhænger det jo meget af den mobile enhed, eller den enhed, man nu har, man vælger, man vil streame fra. Bruger du for eksempel en PC, så er du ret frit stillet, så kan du bruge hvad som helst, men bruger du nu iPhones, så er det en god idé at gå ud og finde nogle højtalere, der har indbygget AirPlay. Det er det rigtig, rigtig mange af dem, der har. Bruger du noget Android, så er det jo tit DLNA eller Bluetooth, du bruger den vej igennem. Bluetooth'en er lidt mere træls at bruge på det punkt, at den har en begrænset rækkevidde, kontra de andre, som jo kører på et hjemmenetværk. Bluetooth'en har cirka kun 10 meter at køre på. Men der er kommet en ny forbedret version af Bluetooth, men det kan vi lige prøve at kigge på igen senere, fordi det giver lidt flere muligheder, også med lyden og lydkvaliteten især. Men som du selv er inde på, så er det jo Google Chromecast, var du inde på, men det er jo lidt mere, det er jo billede, det er jo medie, det er jo ikke så meget lyd. Det kan den også, men i dag er det hovedsageligt lyd, vi skal tale om her. Hvor teknisk er det at tage i brug? Ja, i bund og grund, hvis du går ud, og du køber et sæt af nu, hvilket som helst, vi har her, de er passive, dem kan vi ikke tale om, men tager du nogle af de aktive, som de her, eller som Scansolinger her, du sidder den til, de får strøm, så finder du dem med det samme selv på din mobil. Det er Bluetooth, de kan AirPlay, så de popper selv op helt automatisk. Som udgangspunkt, så har de nok et eller andet kryptisk navn med en masse nuller og taler, men det kan du jo bare gå ind og ændre. Så. Og hvad med de to, du har stående over på din venstre side der? De her, det er jo lidt mere, det er dansk, det er design, det er dejligt. Og det fungerer igen på samme måde. BO, de har fokuseret meget på AirPlay, så det er udelukkende, det er den stort set kører. Og det fungerer fantastisk, og der er en god lyd i den. Så har du Libratone her, de kører også via DLNA på det interne netværk, så du skal køre den vej igennem. Så begge to meget stabile løsninger. Så rent faktisk i dag, hvis du for eksempel har en iPhone eller en iPad, ja. Og du bruger Spotify, mm. så tænder du højtaleren,
Og så i Spotify for eksempel, så kan du se, nu kan jeg godt sende lyden over til den her højtaler, ja. Og så afspiller du bare, og så kører det. Nemlig. Og det er faktisk ikke meget svært end det. Det lyder svært, når du skal ud og vælge de forskellige ting, fordi så har du alle de her forskellige bitrates, og du har de forskellige muligheder, og du har DLNA'er, du har AirPlay, du har Bluetooth, og du har ting og sager, hvad skal jeg vælge? Men gå ud og sige til forhandleren, sige, jeg har den her, det er den, jeg bruger til at afspille musik fra, hvilken højtaler skal jeg have? Hvis de så har styr på det, så kan de godt finde en højtaler, der simpelthen bare out of the box fungerer med din mobilenhed. Så. Hvordan kører den daglige betjening så er det? Altså har man også sådan rigtig altså fjernbetjeninger til at skrue op og ned for, ja. eller kører det hele via en app for eksempel? Det varierer alt efter, hvad du køber. Mange af de her højtaler, der står her, de kommer med de her små plastikfjernbetjeninger, så du lige kan skrue op og ned, og du kan tænde og slukke og ting og sager. Men i bund og grund, så har du jo din volumeregulering på din mobilenhed. Så der kan du fint køre op og ned. Men tænd og sluk, det skal du stadigvæk gøre fysisk på den. Det bliver du nødt til. Så. Dem her for eksempel, der har du tænd og sluk på toppen. Andre, de har en lille fjernbetjening. Jeg tænker sådan også lidt med det der, nu siger du tænd og sluk. Hvad med passivt strømforbrug? Altså nu har vi jo i mange år fået at vide, husk nu at slukke alle de ting, der bare står og bruger strøm. Står de og bruger strøm hele tiden? Altså, når de er slukket, så bruger de som så ikke noget. De har en lille diode, der måske lyser. Rødt, når den er slukket, så skifter den til grøn, når den er tændt. Så der er ikke rigtig nogen fare der. Men altså, alle de her, de er jo udviklet til det europæiske marked, så det er med henblik på, at de skal være også grønne. Så der er ikke nogen fare der. Så det er meget lavt strømforbrug, de har i standby. Hvad koster, hvis man skal have sådan en streaming-løsning? Altså, skal man have er det sådan noget cutting-edge-teknologi, der gør, at man skal virkelig have det store dankort fundet frem? Eller? Heldigvis så er markedet sådan, at det bliver bygget efter behov, og der er flere og flere, der gerne vil have streaming, og de vil have det derhjemme, og de vil have det billigt, og de vil have det godt. Så altså, et par aktive højtaler som de her fra Scansonic her, de starter ved 1.300 kroner cirka. Og så, der er noget gods i dem. Ja, det er det da. Det tror jeg, det er typisk. Det er sådan en lægmands vurdering af en højtaler. Allerede inden man har hørt den, så kan man godt vurdere lidt ud fra vægten, ikke? Ja, kan man det, ikke det? Fordi nu er det den her, der har forstærket ind i, så den her skulle gerne veje endnu mere. Ja, okay. altså jo mere de vejer typisk, jo mere sidder der jo ind i dem. Så. Men omkring fra 1.300 kroner så op efter alt efter, hvad behovet er, de kører så Bluetooth. Vil du have indbygget AirPlay, så kører du lidt højere op, så koster det lidt mere. Så det tror de her, de koster 4.000 for et par. Nu står de jo her 2 og 2, altså som stereo-sæt. Ja. De her over er ikke som sådan stereo, men de er vel stereo, eller hvad? Nej. Altså de er lavet til at spille selv, hvis det er det, du er ude på. Men det er jo lavet mere som møbler og som nogle mobile enheder. Den her, der er et on-day, hvis man lige så kan man lige tage den med rundt. Så de er lavet til at spille selv, så det er ikke meningen, de skal være to. Det er meningen, de skal stå alene. Og de har stadigvæk den samme fyld, de lyder det, for de er lavet ud, de er bygget og målt ud efter det. Så det er fuld lyd i dem. Så køber man så, altså ligesom traditionelt, lad os sige, traditionel hi-fi-lytning, så vil man købe et sæt stereo. Mm. Det gør man også her, så når det er streaming, eller sætter man bare en op i køkkenet og en på kontoret? Der findes også enheder, som så bare er lavet som den her BO for eksempel, som så bare er en lille ting, du stiller et eller andet sted, og så har du sådan noget musik ud i køkkenet. Det er jo for eksempel fint nok til det behov, men vil du bruge det som på daglig basis som dit hovedanlæg, jamen så bør du have stereoperspektivet, fordi hvem ved, måske vil du også lige have TV'et koblet ind over eller et eller andet, og så er det bare en god idé at have det fulde stereoperspektiv, alt efter også hvor stort dit rum er. Kan man tage det med? Altså, jeg tænker sådan lidt nu, der er håndtag på nogle af dem. Ja. Lad os sige, jeg skal ud og grille i haven. Tager man dem så bare lige med, og så er de genopladelige? Det er jo også det, der er noget af det dejlige ved streaming, fordi du har musikken med på den her, men den højtaler, der sidder i, den er jo ikke specielt god. Men du har alligevel lyst til at høre musikken, så er du ude i haven, som du selv siger, eller et andet sted. Jamen, så er det selvfølgelig ikke sådan nogen her, du skal have, hvor du skal til at koble op med strøm og ting og sager. Så er det sådan en her med et håndtag, som kan køre på det interne batteri. Så har du lige den med ude i haven, og så virker det her. Udover selve højtalerne, nu nævnte du selv, at den ene her altså det var en almindelig højtaler også. Det er en almindelig passiv, ja. Så der skal man også bruge en forstærker, men den kan man vel også streame til, eller? Det er jo lige det, og det er også derfor, jeg har taget nogle af de her enheder med, som man lige kan vise, fordi mange folk, de sidder derhjemme og har et rigtig, rigtig godt, helt standard stereoanlæg eller surroundanlæg eller noget, men de mangler lige den der funktionalitet at lige at kunne streame fra deres mobilenhed over til anlægget. Og så er det, man kan koble en AirPod Express på, eller der findes også andre muligheder, sådan nogle, ja. Jeg vil have lavet nogen her, hvor du så også bare kan streame til. Den har helt standard fono-output, og der kører du så bare ind i en indgang ned på din receiver eller dit anlæg, og så kan de så tale internt sammen de to. Så har du igen den trådløse funktionalitet i dit gamle stereo-setup. Så det svarer egentlig til, at de bliver en lydkilde, ligesom hvis man har sat en CD-afspiller til? Ja, lige præcis. Det er samme måde, det bliver koblet op på. Og de kan fås meget, meget små. For eksempel den her, det er en Bluetooth-modtager. Så havde du nu et eller andet lille dock, eller et eller andet, hvor du normalt stiller din iPhone i, eller din smartphone, eller hvad det nu er, og siger, jeg gider ikke have den stående her, jeg vil gerne kunne gå rundt med den, og så høre musikken, så stiller du den her i stedet for, så tæller den
internt over Bluetooth med din mobil. Ah, det var smart. Jeg hørte faktisk en på et tidspunkt, der havde købt sådan en, den der cigarformet, skal jeg huske, hvad den hedder, men hvor hun netop skrev til os, at hun var lidt ærgerlig over, at, fordi hun ville gerne have sin telefon med i lommen rundt i huset, fordi så ringede den, og så skulle hun styre den i stuen. Og, lige præcis. Og så der, hun ville kunne bruge den der i stedet for. Jeg kom ned på så lille en størrelse her. Så den putter du i, og så taler den bare sammen med din telefon. Vi snakkede jo før jul, der havde vi jo også nogle ting til test og fortalte om. Blandt andet den der hedder den Grape. Den her, Grape, den Bluetooth, den bliver igen koblet op på samme måde som de andre. Det er via noget kabel ned til anlægget, og så kører den så via Bluetooth. Og den kører nemlig via det her specielle ekstra gode, det her, der hedder APTX. Det er en speciel udvikling af Bluetooth'en til lydstreaming. Fordi normalvis i dit Bluetooth-signal, så har du en masse dataoverførsel, og kun en lille brøkdel af det er lavet til lydoverførsel. Den her APTX, som de har lavet om, den fungerer modsat. Så det hele er egentlig lavet til lydoverførsel, så du kan få det i en højere kvalitet, en højere opløsning, kan man sige. Og så er der en lille smule er lavet til data kun. Så der er forskel på Bluetooth-protokollerne, man vælger. Ja. Men igen, du kan blive forvirret, så spørg ude i butikkerne, når du står derude. Da vi snakkede og fortalte om den der Grape før jul i en af vores udsendelser, der var der faktisk rigtig mange seere, der skrev, bingo, det var lige det, de ledte efter at bestille en. Og vi har da indtryk af, at det kører stabilt og nem at bruge. Gør den også, og den er, det er en af de enheder, vi sælger rigtig, rigtig mange af. Så den er god, og den fungerer bare takket være det her APTX, så får du en utrolig høj lydkvalitet. Så det er en rigtig, rigtig god enhed, den der, og en rigtig god måde at streame på. I forhold til musik, der tror jeg, at uden at skal fordumme noget eller stræbe nedad, men der tror jeg, at jeg repræsenterer nok selv den her type, som er sådan lidt, jeg forbruger bare musik. Altså, jeg sidder ikke og lytter og kan høre, ligesom rigtige folk, der går virkelig op i hi-fi og har dyre anlæg og sådan noget. Og i efteråret, der var vi på besøg på en hi-fi-messe, hvor der var jo, altså simpelthen, der var nogen, der havde højtalere med til 600.000. Ja. Og man kunne godt fornemme, at de rynkede lidt på næsen af streaming, og jeg fik sådan lidt indtryk af, at de måske synes, at det var sådan lidt ligesom fast food, at det, så godt er det måske heller ikke, og at de var sådan lidt med kvaliteten, og lyder det nu godt og sådan noget. Men gør det det? Der er to sider til den her streaming, fordi der er dem, der bare vil have, at det skal være let, og det skal streames, og så er det fint, og så bruger de, som du selv siger, lyden og musikken som noget baggrundsstøj, der bare skaber lidt hygge i dagligdagen. Ja. Så er der dem, der sidder der med deres vinyl jomfruplader og virkelig går højt op i det, og det er også en dejlig ting at gøre det på den måde, at sætte sig ind i musikken. For dem dur det ikke, hvis de så har en for billig løsning til at streame. Fordi der er forbrugersiden af streaming, og så er der også dem, der tilbyder. Det vil sige, at TDC Play og Spotify og dem, der kan du igen købe forskellige abonnementspakker, som så låser op for forskellige kvaliteter. Så tit og ofte, jo højere du betaler, jo mere pris du betaler, jo højere kvalitet vil du også kunne få. Så du kan komme rigtig højt op i bitrate og det hele den vej igennem. Så det er også noget, man bør lægge mærke til. Rent faktisk er der ikke mange, der ved det, men inden, hvis man bruger Spotify, så kan du simpelthen gå ind i indstillingen og sige, hvis jeg streamer eller hvis jeg downloader musikken, så vil jeg gerne have det i høj kvalitet. Vi har jo det danske svar, Wimp, hedder det ikke Wimp? Jo, korrekt. Der kan du jo købe sådan en hi-fi-version. Kan helt almindelige mennesker høre forskel? Ja og nej. Jeg tror, hvis der er en, der sidder og hører meget musik, og som har alt sammen på CD eller på LP, og er vant til at høre en høj kvalitet, og han så lige går over og kører den her lave kvalitet fra et eller andet billigere udbyder, så vil du tydeligt kunne høre forskel, altså med det helt normale danske dødelige ører, uden problem. Okay. Så ja, der er forskel der, helt bestemt. Ja. Der er noget med musik, som... jeg kan stadigvæk huske min første plade. Jeg købte en LP med nutidens unge med TV2 i... Altså, det er jo helt tilbage først i 80'erne, som jeg husker det. Den har jeg faktisk endnu. Mm-hmm. Og når man snakker streaming, så snakger vi jo næsten altid som... Næsten tager som udgangspunkt, at så er det streaming-tjenester, hvor man får musikken fra. Ja. Men hvad med alle os, måske lidt nostalgiske, som har en masse plader selv, CD'er, LP'er og sådan noget. Altså, hvordan får vi det sendt ud på de her trådløse højtalere? Der sidder rigtig mange derude, som har nogle helt specielle, sjældne eksemplarer af nogle indspillinger og ting og sager, som de aldrig ville kunne finde online, mener de selv. Faktisk er der ligger rigtig meget online, så du kan tit finde det meste af det, men ja, der er mange, der har en stor samling af CD'er, som de har betalt dyr domme for i sin tid, den gider de ikke at smide ud, bare fordi de skal streame. Du kan tage den, du kan kopiere den ind. Det, der er vigtigt, er at vælge de rigtige filformater, så du ikke mister noget af lydkvalitet. Vi anbefaler som regel FLAC, men der findes en masse lossless formater, alt efter hvilket program du lige bruger, men køb en 2 terabyte ekstern harddisk, og koster sådan en dag 800 kroner. Ja. Her, der kan du have 3.000 CD'er liggende på, så...
Ja, det med formaterne, det er jo sådan, at mange de bruger jo det her MP3-format, som jo har eksisteret i mange år. Ja. Men MP3 er jo det, er jo det kompromis mellem. Altså, man kan vel egentlig meget kort beskrive det sådan, at jo bedre lyden skal være, jo mere fylder filen. Det vil det gøre. Og så har det været sådan typisk med steder, hvor man kunne købe musik til download, iTunes og sådan noget, at der har man modtaget det i MP3-format, ja. Simpelthen for, at der kan være så mange sange som muligt på ens smartphone, for eksempel. Og FLAC, det er så et format, der ikke er pakket på samme måde, så det der bibeholder man mere af kvaliteten. Det fylder væsentligt mere, men du mister ikke lydkvaliteten. MP3, det er den løsning, du bruger, hvis det ikke skal fylde noget som helst, og du bare hurtigt skal have en masse sang ned, men du kan tydeligt høre forskel kvalitetsmæssigt. Og det kan man jo så både gøre også via streamingtjenesterne. Ja. Nu sidder vi jo her med en oversigt med Spotify og Wimp og TDC Play osv. Der kan man jo gå ind i forskelligt omfang og vælge højere bitrate, som jo er målet for den her kvalitet. Nemlig. Men hvad gør man rent praktisk, hvis man nu har en samling af, lad os sige, CD'er for eksempel? Mm. Hvordan er det, hvad er skridtet mellem at have CD'erne og kunne sende det trådløst over højtalerne? Altså, du kan ikke tage CD'en og kaste efter højtalerne. Du skal få det ind digitalt på en eller anden måde, så du kan køre det via en PC ind, få det lavet den vej ind, og så kan du have det liggende. Du kan få det over på din mobil derfra igen måske, eller stream direkte. Der findes også nogle netværksserver, der simpelthen bare, du så kan styre via din mobil, siger, jeg har alle mine CD'er liggende her, jeg har 4.000 sange. Du tilkobler du lige til netværksserveren via din mobil, og så kan du så streame fra den. Tror du, det står til højtalerne igen? Ja, faktisk så er der jo mange. Vi har jo på Living Smart TV tit snakket om de her, det hedder NAS, altså netværksharddisk. Lige præcis. Og der kan du faktisk lægge musikfilerne på, og så kan man flere i huset, i familien, så kan alle streame musik derfra, uden at der er en bestemt computer, der skal stå tændt. Fordi ulempen med at have det på sin mobil, er det er dig, der har musikken. Det er kun dig, der kan høre den der, hvor du lige er. Hvis du som du selv siger, du har en NAS, så kan alle sammen i huset tilgå den og høre forskellige rum og ting og sager, som de nu lige vil. Alt efter, hvordan de har monteret deres trådløse højtalere. Ja. Så det er en god idé at have et hjernepunkt i huset, hvor du har det liggende, hvis du har CD'er. Ja. Med hensyn til med prisen, så tænker jeg sådan lidt, at man er jo vant til, hvis man tænker sådan lidt, kan man sige, næsten old school i dag, at hvis man skal have en forstærker og nogle højtalere og noget, så har det, selvom man vil gøre det billigt, så har det trods alt en vis størrelse af udgift. Ja. Er det billigere med streaming? Altså sparer man ligefrem penge på det også, eller er det lige så dyrt? Som det er med alt, så kan du få en billig udgave, så kan du få den, hvad skal man sige, mest bang for the buck, altså hvor du kan få noget, hvor du rent faktisk får noget for pengene, som også gør det godt, og så kan du også få de her overkill udgaver til den store entusiast, den store nørd. Så der er muligheder for alt, men i bund og grund, hvis et par som de her, der starter du som sagt med en 12-1300 kroner, dem kan du streame direkte til med Bluetooth. Så der er du kørende trådløst allerede der. Fortsæt? Fortsæt. Okay. Og så kan du ellers køre hele vejen op, hvis du nu skulle have sådan noget som BO's løsning her. Spiller vanvittigt godt, og er også i sig selv et stykke møbel, jamen, så er du op i en 14.000 kroner. Og ellers, du kan bygge op og ned på det, som du vil, alt efter hvor mange højtalere, hvor mange rum og så videre. Så. Og om det skal være batteri i, så du kan tage det med? Om det skal være batteri i, og om det skal være AirPlay eller DNA, eller hvad det nu lige skal. Men er det så, eller skal man så efterfølgende også have penge op af lommen for at bruge streaming? Hvis du nu bruger det via din mobil, og du har Spotify eller sådan noget, så betaler du jo abonnementsprisen i måneden. Der er det netop, som du også kan se her på siden, at du kan få forskellige kvaliteter, helt op til det de 320 kilobit, det er dem, vi gerne vil gå efter for at få den gode kvalitet. Sådan et abonnement vil jo være lidt dyrere end et billigt abonnement, der kører med lavere kilobit, men hvis du bare er ude efter spørgsmål, om det koster noget at streame til den, du skal ikke betale noget trådløst afgift eller noget for at sende til den, så har du det liggende på din mobil, kan du sende det direkte gratis over til dem. Så det er, hvad du gør det til, hvor meget du bruger det. Og rent faktisk har mange jo også eksempelvis TDC Play, som er en ganske en del af deres mobilabonnement, at de gratis har adgang til at have al den her. Den store fordel, som jeg ser det, det er jo det her med, at der hvor man i en periode har haft, man vil gerne have sin musik med. Jeg er jo vokset op med altså Walkman i 80'erne. Ja, ja, ja. Vi sad og lavede bånd, så det sprøjte ud af ørerne. Og så kommer vi over på mobilerne og vil gerne have musik med der. Så skulle man bruge tid på at sidde og lægge det ind på telefonen, hvis man skulle løbe en tur for eksempel. I dag, hvis jeg er ude at løbe en tur. Jeg har ikke noget på telefonen, som sådan. Jeg starter bare Spotify. Jeg har ikke en eneste sang på min også, fordi de laver intelligente playlister i deres, når de finder ud af, okay, han plejer at høre det og det, så kører vi det og det. Ja, eller hvilket humør er man i? Jamen, jeg er til noget stille musik, så kører det. Og du skal ikke spole tilbage eller noget som helst med en blyant ind i. På, ligesom i bunden. Så det hele der er blevet meget mere praktisk i dag. Så det ligger online alt sammen, og det er også den vej, det kommer til at køre i fremtiden. Så. Ja.
Hvis man nu sidder og er blevet sådan lidt lun på den her idé om streaming, vi har jo snakket om streaming til Living Smart Serier i altså 4 år, så jeg tror måske, vi har puffet godt til folk nu. Jeg synes, det er en mægtig god idé, og vi har streaming faktisk i alle rum i vores hus. Vi kan rigtig godt lide det der med, at man bare kan høre musik over det hele, og det er super nemt. Skal man i bad, jamen, så hører far bare det, han nu har lyst til ude på badeværelset, og mor kan høre noget andet. Nu bliver jeg nødt til at sige på kontoret, fordi hvis jeg siger i køkkenet, så... Det er, må så, man ikke. Nej, det må man ikke. Det, kønsroller og sådan noget. Så far i køkkenet dog. Ja. Altså, når jeg griller, måske. Nemlig. Men hvis nu man vil vide mere om det her, er der noget med, at du har nogle artikler og noget forskelligt, man kan læse inde på jeres hjemmeside? Og hvis man har spørgsmål, kan man så lige få dem ringe til jer? Man kan altid ringe til os. Men jeg forbinder en webshop med, at det kan man ikke ringe til. Jo, det kan du sagtens. Du kan altid ringe. Altså, det er ikke noget, det er alle sammen, der sidder dernede hos os, som arbejder med det her. De interesserer sig vanvittigt meget for det, så de har alle sammen stor indsigt i det. Så ring endelig, også hvis det ikke er, hvis det bare er relateret til kun spørgsmål. Altså, vi prøver ikke på at stoppe noget i halsen på folk. Ring gerne kun med spørgsmål. Det er mere end fair. Så det er et rigtig spændende emne, og det er et stort emne. Men streaming i dag er blevet dejligt nemt i forhold til før, hvor der var 2,4 GHz og støj, og har naboen deres trådløse netværk tændt, fordi så kan jeg ikke høre musik. Ja. Det kører bare i dag, så det er ikke så farfyldt og så forvirrende mere, som det har været. Hvis man nu vil se, og måske endda høre, fordi det kan også være, et emne, at man tænker så lidt, hvor godt lyder det rent faktisk, de her. Hvor er det så, man henvender sig? Sønderborg eller Odense hos AV Connection. Vi har fået begge steder ekstremt store spørgsmål og interesse angående streaming, så vi har vanvittigt meget af det stående. Altså, det her, jeg har taget med ned fra butikken i Sønderborg, det tror jeg ikke, at de opdager, at det mangler, fordi der står så meget dernede efterhånden af trådløst udstyr, der så mange, der spørger til det, så vi har stort udvalg. Kom ind igen. Ja. Så det er streaming at få sit gennembrud? Det har det helt bestemt. Fedt, fedt. Tusind tak for forklaringen, Tommy. Jeg håber, at det har kunne inspirere folk lidt til at gå i gang med det, for jeg tror faktisk, der stadigvæk sidder mange derude, der tænker, det er sgu nok lidt for teknisk, og det er det ikke. Det er det slet ikke. Det er det slet bare i gang. Bare i gang. Husk inde på AV Connections hjemmeside, der kan læse meget mere om de her forskellige produkter, eller som Tommy han siger, kig ud i butikkerne og få gætter på, at I har kaffe lige frem. Det har vi. Vi har mange forskellige slags kaffe. Mange forskellige slags streaming-kaffe. Streaming-kaffe. Sådan er det. Tak for forklaringen, Tommy, og tak til seerne for at kigge med. Husk altid, når I ser de her videoer, så kan I kommentere nede i kommentarfelterne under videoen, så hvis I har spørgsmål eller ris, ros til udsendelsen, så skriv det dernede. Tak fordi I kiggede med. Ha' det godt. Hej hej. Yeah.